6 uger før OL 2016. Ostepops. Pernille Blume, hvordan kan det være, at du er stoppet med at svømme i et halvt år? I en periode har jeg haft det rigtig dårligt, så jeg besluttede, at jeg ikke vil svømme mere. I et OL-år træner man rigtig meget, og det er rigtig hårdt, så derfor stoppede jeg. Men du stiller alligevel op til OL. Denne pause har givet mig ekstra overskud og energi, så jeg stiller alligevel op til OL. Nu kan jeg mærke mig selv igen. Så du er klar til at svømme til OL igen? Ja, det er jeg. Tusind tak for din tid. Til OL 2016. Jeg ryster nu af. Det er også nu, du kommer. Nu kommer. Pernille Blume de sidste del, der skal vi have. Hun ligger godt. Hun ligger godt. Pernille Blume, du er først. Hun vinder. Hun gør det. Ja, Pernille Blume. Hun er olympisk mester. Sådan. Danmark er forrige olympisk mester. Første. 30 minutter senere. Pernille Blume, hvordan har du lige efter denne vidunderlige overraskelse? Jeg er selvfølgelig mega glad og overvældet over det. Havde du regnet med, at du ville vinde OL 2016 50 meter fri? Nej, overhovedet ikke. Efter jeg jo har holdt en pause, troede jeg på ingen måde, at jeg havde en chance. Men jeg tror 100%, at pausen har været med til, at jeg har fået ro i kroppen. Skal du så hjem og fejre det? Ja, selvfølgelig. Tusind tak.